så... Lader du den synke ned, eller hvad? Nej, det er fordi røret det bøjer sig lige nu, så jeg kan mærke, at den prøver at rette sig ud. Nå. Og så... Nu har vi godt nok ikke noget net. Nej. Det kan rende op og... Nå nej, jeg kunne ikke få det fri. Nej. Jo. Ja, den er med. Det må jeg jo så fortælle. Det kunne jeg jo opbruge og sige, det her... Vi har glemt at få net, men eller vi optager filmen. Er den stor? Husk net. Husk nettet, hvilket vi glemte. Luna. Luna. Sæt. Bag. Ja, det viser det sgu da meget godt, det her. Hvordan du kæmper. Den løb langt ude med den. Den vil lade stadig være. Det var sgu da pussy. Så du sagde i 30 sekunder, det ville være fint. Du brugte næsten en minut. Hvad fanden er det for noget pjat? Det er overarbejdstid. Ja. Nå, nej, du får ikke det, hvor du ikke overarbejder på det. Så må gå om og klippe et stykke græn mere. Den er ikke igen for noget. Altså det her, jeg kan altså sige, og det her det er så måden, ikke måden man gør det på, men... Det kan være, det skal klippes fra det her lige. Nej, ja, det tror jeg ikke. Jeg kunne godt finde på at bare skrive, at vi havde det svært. Da vi var så optaget af, at vi skulle lave den her film, at vi glemte at tage net med. Husk det, ellers så kommer I ud i den her situation her. Jeg vil selvfølgelig også godt rende op og hente en net, men jeg giver næsten ikke. Nej. Du har ikke, du har ikke i bilen, vel? Nej, jeg glemte det derhjemme. For hvis du ikke får den på, så siger vi bare, at den smuttede af på et tidspunkt. Det gør den jo selvfølgelig op, hvis du ikke får den op. Lige om lidt, så vender den side på. Det gør den nu. En gang mere eller to, så er den bare. Ja, man kan få kolde fingre af det her, når man ikke har net med. Pas på. Satan. Skal jeg have været i dig? Nej. Det fik jeg på video, det her. Satan. Og vi har fisken. Ja, jeg har fisken endnu. Nå, nu fik du da lavet det hul, så du kan få den op over isen. Kan du ikke lige sådan den op? kan man lave hul i isen. Ja. Ej, for helvede. Nu må du hellere hjem, min far. Det var godt, mand. Og hvor blev du? Ja, ja, det var lidt træls, hvis du var stået helt på hovedet, selvfølgelig. Husk net. Ja.